superhelten. Den anden. Ja, det er det. Nå, det er sgu da godt for dig. Gider for igen? Jeg er ligeglad. Slip den kvinde og kæmpe mod mig, din slimede, slaskede, snavsede snosnej. Faktisk er jeg Sofus, og kom så af dit fucking ende. Tusind tak for at redde mig. Ingen årsag. Jeg har ventet dig. Ikke mere snak. Lad os kæmpe. Det var en rigtig hård kamp. Der indgik 3 svære prøver. Sten, saks, papir, terningsspil og tommelfingerkrig. Vi vandt. Hallo? Hallo? Verden er et underligt sted. Skurken Sofus vandt, og superhelten tabte. Superhelten den anden gemte sig under dynen som en lille barn og var mega bange. Og Nadia blev en gammel single dame med 54 katte. Synd.